Hej, jeg hedder Emilie Bak, og jeg arbejder på UNHCR, FN's flygtningeorganisation her i Algeriet. Algeriet, tænker du måske, hvorfor er der flygtninge her? De fleste flygtninge i Algeriet, formentlig langt over 100.000, er saharawier, kom fra krigen i Vestsahara helt tilbage i 1975. I snart 50 år har de boet i en bosættelse midt i Saharas ørken og været fuldstændig afhængige af humanitær hjælp. Men Algeriet huser også tusindvis af andre flygtninge. De fleste er syrere, men faktisk kommer flygtninge her fra i alt 23 forskellige lande. De flygter fra krig og konflikt, f.eks. fra Mali eller Burkina Faso eller den centralafrikanske republik, men også f.eks. på grund af deres seksuelle orientering, politiske aktiviteter eller fra tvangsægteskab eller tortur. Noget af det rigtig meningsfulde ved at arbejde her er, at jeg har daglig kontakt med flygtninge og taler med dem om deres situation og hvordan hun har været hele. Det betyder også, at jeg møder mennesker, der er det allersværste sted i deres liv. Har tabt alt, der gennemgår fuldstændig meningsløse tab og smerte, og kæmper for at kunne give deres børn det allermest bestemt. Jeg tror, det er svært at forstå, hvor før man har siddet over for sådan et menneske, hvor lidt der skal til for at gøre en kæmpe forskel. Og derfor føles det også ekstremt vigtigt, at UNHCR kan tilbyde bare en lille bitte smule. Jeg håber, at vi i dag på Verdens Humanitære Dag kan huske hinanden på, hvor meget det betyder, når vi rækker andre mennesker en hånd lige der, hvor de har allermest brug for det.